Trommedrengen, de er rigtig gode til at holde takten, men de har fundet ud af én ting. Hvis de skal vinde i aften, så skal de være stinkende stramme rytmer og løse skørter fra vejen. Black Magic! Her var de så igen, mine damer og herrer. Black Magic fra vejen. Tak for det, drenge. Godt komme lidt herover af. Perfekt. Hvor er det bare skønt at se jer. Rigtig, rigtig godt. Jeg kan godt lide jeres nye kostymer. Susse, hvad siger du til det her? Jeg synes, det er originalt, og jeg synes, det er muntert, og jeg synes, det er festligt. Det eneste forkerte var, at du trak for langt op i kilten. Jeg så dine røde underbukser. Og det er ikke godt for dig. Var det ikke lidt med vilje? Jo, det var det. Nej, men I skal jo ikke nogen på, siger man om skotter. Bliver det bedre til næste gang? Ja, det gør det. Det har jeg i hvert fald altid troet, så jeg blev lidt skuffet. I får 5 point af mig. Ja, ja. Ikke så skuffet, så en 5 ikke var hjemme. Tak, Susse. Peter, er du ikke så skuffet? Jeg vil sige, jeg så altså ikke de røde underbukser. Det er jo jeg har kigget et andet sted her. Det er rigtig ret, Susse. De er trods alt ens af jeres underbukser, kan jeg se så. Det er godt gået, dreng. Jamen, I er jo sjove og underholdende på den bizarre måde. Altså, nogle gange så zoomer jeg ud og ser det udefra og tænker, hvad er det, jeg sidder og ser på i virkeligheden? Men I er godt selskab, og I er hyggelige, og I var mere præcise den her gang. I skal have et 4-tal af mig. Det er da bare det, I skal have. Tak for det. Skønne. Jeg var meget underholdt. Det var virkelig fantastisk. Ikke bare jeres spil, men også den måde, I bevæger jer på, og også den humør, man kan mærke fra jer også. De får et 5-tal af mig. Tusind tak, Etta. Mimi, var der strammet nok op? Det, jeg mener at spørge dig om, der var der så strammet nok op her. Jeg synes, der var strammet rigtig meget op. Udover et par små ting, så og det må have været rigtig svært for jer at sådan forny jeres look og det der, fordi det hænger stadig fast i toppen, men I kommer tilbage og alligevel er sådan helt ny allianceagtige, og og jeg synes, ud af ren og skær taknemmelighed over, at I ikke afslørede mere, end I gjorde, og hvis I lover at lade være at hive op i dem igen, så får I 4 af mig. Tak for det. Det giver så jer Black Magic fra dommerne 18 point. Drengene på stikkerne og med matchende underbukser fra vejen, mine damer og herrer. Black Magic!